Christine var min bedste ven. Hun har været min klippe så langt tilbage, jeg kunne huske. Vi har fulgtes ad hele vejen fra børnehave til skole og nu også til gym. Hun var faktisk den eneste, jeg kunne stole på. Men hun havde også været på efterskole i et år, så jeg blev virkelig glad, da hun fortalte, at vi skulle gå på samme gymnasium. Jeg savnede hende. Jeg fandt senere ud af, at hendes efterskoleven også skulle gå. Men det skulle nok gå. Jeg tænkte, det ville være fint. For det ville jo stadig bare være Josefine og Christine. Ikke også? Mig og Christine er jo bedste venner. Hun vil ikke vælge nogen andre over mig. Sådan har det jo altid været. Og sådan må det jo fortsætte. Ja, det gør det. Jeg står med den der forhåndelig, så jeg helt sikkert, jeg ser ikke gennem på. Jeg skal putte det der Michael. Vi kan godt. Christine brugte hele dagen på bare at snakke med sin ven. Hun har ikke sagt et ord til mig. Men var det så ikke på tide, at vi fik snakket lidt sammen? Nej. Okay. Vi skal gå rundt. Altså, Ja, lad os bare lave en liste. Vi har faktisk gået til til byen og drikke noget kakao. Ja, måske en anden dag. Hvorfor er det kun Selvfølgelig. Okay. Jeg prøvede at få Christine til at være sammen alene med mig. Men hun skulle altid noget. Der var aldrig tid til os. Hvis der stadig var noget os. Gang på gang på gang blev jeg afvist. Men hun var sammen med hende, den anden pige, hele tiden. Jeg følte virkelig, at hun havde erstattet mig med hende. Det gik virkelig op for mig, da de begyndte at gøre ting, som vi plejede at gøre. Så som at gå vores rute op ved broen. Jeg var jo nødt til at sige noget til hende. Ellers så mister jeg hende jo. Fandt I ud af, hvad der skete med konen? Ja, det var fordi hun skulle til håndklæde et eller andet i skoven, så jeg tror, det var sådan, vi kunne. Men... Stine? Kan I snakke med? Ja, så skal det. Ja, det er helt fint. Jeg skal alligevel spørge om noget på kontoret. Okay. Vi ses i morgen. Ja, vi ses. Hej, jeg så... Christine! Hvorfor fuck er vi aldrig sammen mere? Du prøver altid på at finde en eller anden undskyldning for at fucking undgå. Jeg prøver ikke på at undgå dig. Jeg prøver bare på at få hende nye til at Nå. konkludere. Hende den nye.
Og hvor kender du hende fra? Vi er sammen på efterskolen, vi er bedste venner. Altså, det er helt år. Nå, så det er det handler om. Nu er I bedste venner, hva'? Nej, vi har ikke set hinanden i 3 måneder. Altså, hvordan tror du, jeg vil reagere? Altså, jeg prøver bare på at få hende til at føle sig inkluderet. Vi har været sammen. Altid. Og så smider du mig væk fra en, du har kendt i 1 år. Vi har kendt hinanden i hele vores liv. Ja, men jeg prøver ikke på at erstatte dig. Altså, Josefine... Det er jo det, du har gjort. Nej, det her har ikke noget med mig at gøre. Du kan ikke indse, at jeg har andre venner end dig. Og du kan ikke klare, at du ikke kan være alene 1 fucking sekund. Fuck dig. Jeg kunne ikke tro mine egne ører. Hvad i alverden bildte hun sig ind? Hvad fuck er det for noget at sige? Det skænderi. Det fik virkelig mit hoved til at køre. Derfor valgte jeg at gå ned til broen. For at køle lidt ned. For at få lidt luft til hovedet. Måske burde jeg ringe til hende. Bare lige for at få det snakket igennem. Hej Christine. Kan vi ikke lige mødes og snakke lidt? Jeg har virkelig brug for at snakke om nogle ting. Jeg er ved broen lige nu. Jeg har faktisk ikke rigtig tid i dag. Jeg skal mødes med nogen lige om lidt. Nå, din efterskoleven? Du vil jo ikke være sammen med mig. Du har fuldstændig erstattet mig med hende, altså. Nej, det var aldrig min mening at erstatte dig. Din Jo, det er fucking... Stine. Som små havde vi lavet et matchende sæt armbånd. Nogle vi havde på hver dag. De var lidt som et løfte om at vedligeholde det venskab, vi havde. Hvor længe det nu var. Jeg kunne ikke trække vejret. Det var koldt. Meget koldt. Søens bund var blød og ubehagelig. Det var som om vandets kulde skar i mig. Som tusinder af små papirsnit skov. Christine råbte efter mig. Jeg kunne høre hende dernede. Jeg tror, jeg har taget fejl. Hun vil aldrig efterlade mig.